alle sammen. Og velkommen til den her video. I dag vil vi lave Ask me. Video. Ask Triple Dogs. Ask os eller Ask the Dogs. Vi finder ud af vanskeligheder. Okay, og jeg har spørgsmål her. Og hvis I ikke har gjort det, så kan I gå ind og følge vores kanal. Og til at lægge lidt her. På Instagram. Triple Dogs. Hvor høj er I? Jeg ved, jeg er mindst. Han er mindst, og han er højst. Ja. Okay, hvor høj er du, William? 1,56. Jeg tror, jeg er et eller andet. Du er højere end mig, jeg er 1,49. Så må jeg være 1,55. 55. Okay, hvor gammel er I? Jeg er 12. Jeg er lige blevet 11. 12, 11, 11. Han bliver snart 12. Ja, han bliver også 12. Jeg er kun lige blevet 11. Hvor mange søstre har I? 0. 0. Og det er så irriterende. Så kan I godt lide fodbold? Ja. Jeg tror kun det er Mikkel, der kan det. Det er ham, der er sport. Jeg kan godt lide håndbold. Det er fedt. Ja, det kan jeg. Ja, det er fedt. Og jeg scorede 2 mål her for nylig. Jeg tror, jeg havde 2 og Hvem er ældst? og så en. Det har vi lige taget. Det er Mikkel. En i en anden kamp. Ja, okay. Ja, det er jeg. Den springer vi lige over. Det er en meget upassende. Hvad er jeres yndlingsmad? Pizza eller nachos? Jeg tror, det er pizza. Jeg ved det ikke. Nej, Jeg tror, det er McDonald's mad. McD-mad. Jeg YOLO life. Jeg ved det ikke. Ja. Ved du, jeg kan lide alt mad. Ja. Bare der er ikke tomat i. Ja. Så mit yndlingsmad, det er mad. Ja. Ej. Okay. Og nu kommer jeg til at trykke på en eller anden profil. Hvad er Vores yndlingsdrik var. Hvad er jeres yndlingsdrikke? Den er svær. Nej, vent, vi bliver lige sprunget 2 år. Hvem er bedst til fodbold? Mikkel. Mikkel. Ligger til. Har I en kæreste? Nej. Og så skriver vi sådan, vil I have en kæreste? Vil I have en kæreste? Nej. Nej, gider vi ikke. Måske vil vi lige godt. Sikker, William. Hvad er jeres yndlingsdrik? Milkshake. Cola. Milkshake. Ja, milkshake. Nej, faktisk vand nogle gange. Vand. Ja, vand. Jeg kan lide alt at drikke, bare ikke mælk. Med vand, tror jeg tager. Ej, jeg tror også, det er milkshake. Jeg tror, det er vand. Eller milkshake. Ellers er det slåsejs. Jeg slår. Nej, så noget, hvad hedder det? Ja. Det smager godt. Ja. Hvem er jeres bedste ven? Og så kommer lige sådan et skrift op. Best friends forever. Ej, det har jeg set for mange pigefilm. Det er jo lidt svært, når man har 2 søstre. Hvilken slags mærke har jeres telefoner? iPhone. Virkelig ikke så svært at se, vel? iPhone er det beast. Hvor skal du også vise den? Min Min er bare pænest. Min har den mest seje cover. Ja, det er mest spring. Min er nyest. Min er hvide. Nej, nu kommer jeg til at gå ud af spørgsmål. Min er sort. Fuck, jeg er dum. Okay. Yndlings. Min er pinkest. Hvem fandt på at lave en YouTube-kanal? Nok os alle sammen. Jeg tror, det var os alle sammen. Ja, alle sammen. Hvem fandt på navn Triple Dogs? Det var os alle sammen. Jeg tror, vi først tænkte vi på hunden, og så Ja. Dog. Så kom Mikkelsen frem. Vi skal da være dogs. Ja. Og så tænkte jeg sådan triple. Et eller andet, fordi vi har 3, og så kom William og Braun ind med det der. Triple Dogs, woo! Det hedder Og ved du, hvad det sjoveste var? Det var matematikteamen. Ja. Skud ud, jeg hader matematik. Swag Dog. Hvorfor har du så meget swag? Det må du spørge om. Det må du spørge min terapeut om. Sporty Dog. Kan du lave mål fra midten af en 11-mandsbane, uden at ramme jorden? Uden? Står det uden eller med målmand? Uden at ramme jorden. Og der er ikke, Nej, der er ikke noget målmand. Okay, det er jo lidt. Ja, det kan jeg godt. Party Dog. Hvor mange parties holder du om ugen? 10-47, tror jeg.
Wow. 31 eller 41? Hvad er det værste ved skolen? Alt, der starter med M. Udover madkundskab. Ja. Matematik, musik, og så også tysk. Det er mine 3 had. Starter med ting. Min had. Jeg er heller ikke så god til dansk. Vi starter med K. Nej, det starter med P. Okay. Er der flere? Du mangler at sige, hvad du synes er det værste. Hvad er Aner det ikke. det bedste ved skolen, hvis der er noget? Historie og P-fag og idræt. Idræt og Den springer vi svømning. over. Og P-fag. Nej, vi gør. Jeg læser næste år. Okay. Og dans. Nej, jeg vil stadig holde den. Hvor længe er krist? Hvor lang? 2 sekunder, så finder vi lige en lineal. Ja. Prøv at sidde helt stille. Cirka 3 millimeter. Ja, omkring 3 mm. 3 millimeter. Ja. Mine er så lange. Okay, nu kan I se på den pæne mærke Jackson der gik. Og nu gik jeg ud i de her svar igen. Michael Jackson. Hvem har mest swag? Det er jo swag, der kører med efter. Jeg Han gør pegede sådan på her. dig. Nå, fed Mikkel. Michael. Mikkel, vil du læse det næste? Pizza versus burger. Jeg siger pizza burger. Pizza burger. Ja, pizza burger. Pizza burger. Har du smagt den, William? Jeg vil bare være enig. Okay, hvem er pænest? Det er vi alle sammen. Kig bare sammen. Cola versus Fanta. Han er pæn. Fanta. Det er kun for hvilken Fanta? Antax. Ham der er pæn. Fanta. Hvad siger du? Begge dele blandet. Du skal sige en Fanta. Fanta, ja. Hvem er grimmest? Mikkel, vi peger altså ikke på dig, vel? Vi peger ud i luften. Vi peger på Michael Jackson. Nej. Det med det der grund. Det er ham, der har stillet spørgsmålet. Det er sådan set en pige, men det er hende, der har stillet spørgsmål. Og hvem er det? Adidas versus Nike. Nej. Det kommer an på hvad. I bukser, så er det Adidas. Bukser er det der sko, Nike. Nej. Jeg synes begge. Jeg kan ikke være enig. Ja. Ja. Hvem er klogest, piger eller drenge? Drenge. Piger. Piger. Ja, okay. Det kommer an på hvad? Sport, fodbold, badminton. Hvis det er teknologi, så er det i hvert fald drenge. Ja. De piger ved fandme ikke, hvordan man køber mere gigabyte på en. Skaffer internet. Ja. Du tænder en iPad. Vand versus saftevand. Saftevand. Vand. Det kommer an på hvad for noget. Hvis det er Ja, hvad for noget saftevand? Det kan du sgu da godt skrive lidt om. dig der sidder lige der. Jeg prikker dig i øjnene. Det er sgu den samme, der er stadig. Okay. Okay, jeg siger vand. Fordi saftevand og vand, det er jo to... Hvem er pænest, piger eller drenge? Drenge. Michael Jackson. Men det der krøllede garn der. Jeg er udfordret til at spise bræk Jenny Beans. Det gør vi ikke. Det har vi. Vi har gjort det i en video. Det er Så du heldigt. kan bare gå ind og kigge. Det er Og heldigt, hvem er at det? du har nogen. Hvem er det? Har vi? Ja, skal vi tage en? Det. Efter det, så tak. Så... Nej, vent lige, hvad vi nu, hvis vi brækker os. Hvad er det for nogen? Bræk. Kan vi lige finde bræk? Det er den. Det er sgu dem. Jeg har en her. Bræk eller færs. Okay, er I klar? 3, 2... Vi må gerne Nej, jeg kan ikke lide det her. Vi må gerne Jeg tror, jeg brækker mig på dit gulv. Det gør du ikke. Vi må altså Så gerne. 3, 2, 1, nu. Ja, færsen.
færdig. Det var første gang. Det er anden gang. Færdig. Fuck, det bliver død. Jeg vil have en blå. Du må have offre mig med en blå. Nej, en bræk. Ja, det gjorde jeg også. Jeg fik bare færdig. Ej, det smager virkelig dårligt nu. Wow. Jeg kan få den bedste 3 gange selv. Ja! Blåbær. Der var også 2 gode træk. Blåbær også. Jeg vil ikke tage den bedste. Det var lækkert. Fuck, det lugter kraftigt. Og blåbær smager lidt af. Jeg synes ikke, blåbær smager så godt. Jeg elsker den drenge. Jeg slet sådan en til. Så gode skrald. Vi Wow. så tak fordi vi så med til den her video. Hej. Sig, hvilken... I kan skrive i kommentaren, hvilken video vi skal lave Ja. næste gang. Og Og så kan I skrive pænt Michael Jackson er fri til 10. Jeg vil sige 9. nej. Han har for meget make op på. Ja, lige. Men vi ses!